Én tapasznak. Det er mange der følger svingen, og så skal de forbi en stræk, før de springer ind der. Det er tre. Fyske op. Fælde den frække. Fyske under. Hvor er der? Der går han med godt. Om du så samarbejder med Morten, så samarbejder du nu med Pekka. Thank you.